Har du nogensinde set ned, mens du gik gennem Københavns gader og tænkt over, hvorfor så mange af vores ældste og smukkeste bygninger har store vinduer, der kigger direkte ind i asfalten? Vi har hele vores liv fået at vide, at det bare er kældre. At de er bygget sådan med vilje af praktiske årsager. Men stil dig selv dette simple, men foruroligende spørgsmål. Hvem bygger store, detaljerede vinduer, ofte med smukke buer og dyre stenrammer, bare for at grave dem halvt ned i jorden i et land, hvor det konstant regner, og hvor faren for oversvømmelser altid har været overhængende? Sandheden, eller i det mindste den del af historien, der ser ud til at mangle i vores skolebøger, kan være langt mere rystende, end vi nogensinde har forestillet os. Nogle uafhængige forskere og arkitekturhistorikere peger nu på et fænomen, der langsomt vinder genklang over hele verden, og som måske også har ramt vores elskede hovedstad. Det er en teori, der antyder, at København, ligesom mange andre gamle europæiske byer, på et tidspunkt i de seneste århundreder blev ramt af en massiv, uforklarlig begivenhed. En begivenhed, der dækkede de nederste etager af vores by med metertykke lag af jord, sand og mudder. Velkommen til. Sæt dig ned, tag en kop kaffe og lad os se på de spor, der ligger gemt lige foran vores øjne. Vi behøver ikke at rejse til fjerne lande for at finde mysterier. De ligger begravet lige under vores fødder. Lad os begynde med at kigge på Indre By, Nyhavn og Christianshavn. Hvis du tager et vågent kig på de ældste bygninger her, vil du bemærke en ejendommelig arkitektonisk anomali, som vi er blevet blinde for. Hoveddørene er ofte hævet flere meter over gadeniveauet. Man er tvunget til at gå op ad store, massivt tilføjede stentrapper for at komme ind på det, der i dag kaldes stueetagen. Samtidig er der de halvt begravede vinduer lige under gadeniveauet. Officielle historikere forklarer dette primært med ændringer i gadeniveauet på grund af belægning, ophobning af skidt og etablering af kloaksystemer gennem århundrederne. Men prøv at tænke over logistikken i dette. Mængden af jord og materiale, der skal til for at hæve hele gader, torve og pladser med op til 2 eller 3 meter, er astronomisk. Hvor kom alt dette materiale fra i et fladt land som Danmark? Og endnu vigtigere, hvordan kunne man logistisk set hæve en hel bys infrastruktur, uden at efterlade tydelige, detaljerede optegnelser om dette enorme, ufattelige ingeniørprojekt i de almindelige historiske arkiver? Vi taler om millioner af tons jord. Teorien om det skjulte København, eller mudderflodsteorien, som den ofte kaldes i internationale kredse, foreslår en helt anden og måske mere logisk forklaring. Den antyder ganske simpelt, at disse såkaldte kælderetager oprindeligt var bygningernes sande stueetager. De var designet til at lade sollyset strømme ind, præcis som stueetager gør i dag. Hvis vi ser på gamle tegninger, malerier og stik fra før det 19. århundrede, ser proportionerne på nogle af disse klassiske bygninger markant anderledes ud. De fremstår ofte højere, mere slanke og uden de unaturligt nedsænkede etager, som vi ser i dag. Der findes en hypotese om, at en form for katastrofe fandt sted, måske forårsaget af et voldsomt vejrfænomen, geomagnetiske ændringer eller noget, vi endnu ikke forstår fuldt ud, som forårsagede massive mængder af flydende jord, der oversvømmede byerne og lagde sig i gaderne. I stedet for at grave hele byen ud igen, hvilket ville have været en uoverstigelig og økonomisk ruinerende opgave uden moderne gravemaskiner, valgte indbyggerne simpelthen at tilpasse sig den nye virkelighed. De huggede nye indgange ud på det, der tidligere var anden sal, og konverterede de gamle stueetager til kældre. Tænk over det næste gang, du går en tur. Kig på proportionerne af disse begravede vinduer. Et typisk kældervindue, bygget til formålet, er lille, smalt og rent funktionelt. Men mange af de vinduer, vi ser delvist begravet i København, er enorme. De har nøjagtig samme størrelse, form og arkitektoniske detaljegrad som vinduerne på etagerne ovenover.
Hvorfor spilde så mange ressourcer, tid og dygtigt håndværk på smuk murstens- og stenarbejde, for derefter bevidst at dække halvdelen af det med brosten og jord? Det giver simpelthen ikke mening ud fra et økonomisk eller rationelt synspunkt i det 17. og 18. århundrede, hvor glas og mursten var dyre materialer. Dette er kun begyndelsen på mysteriet. Når vi begynder at undersøge byens undergrundssystemer og gamle fundamenter, bliver mønstret endnu mere tydeligt og foruroligende. Hvad hvis jeg fortalte dig, at der under vores moderne asfalt og brosten gemmer sig ikke bare rør og kloakker, men hele glemte etager, komplette med murede buer og døre, der nu fører direkte ud i den solide, mørke jord. Når der udføres store byggeprojekter i København, som for eksempel ved anlæggelsen af den nye metro, eller ved dybe udgravninger omkring byens ældste torve, har bygningsarbejdere og uafhængige arkæologer gang på gang stødt på massive, dybtliggende fundamenter og strukturer, der synes at trodse den officielle historiske tidslinje. Akademiske historikere vil ofte afvise disse fund med en standardforklaring om, at det blot er resterne af ældre, nedrevne bygninger, der fungerede som byggegrund for de nye. Men lad os stoppe op et øjeblik og tænke over logikken og økonomien i dette argument. Hvorfor skulle vores forfædre, der levede i en tid, hvor hver eneste mursten var dyr, blev håndstrøget, og hvert eneste stykke massivt egetømmer blev hugget og transporteret med ekstremt hårdt fysisk arbejde, bevidst begrave fuldt funktionelle, perfekt murede etager under jorden, i stedet for at genbruge materialerne, eller simpelthen bygge videre på dem i overfladehøjde? Hvis vi for eksempel kigger på de dybe ruiner og lag under Christiansborg Slot, får vi den pæne forklaring, at byen metodisk blev bygget i århundredernes lag. Men nogle alternative forskere kigger på disse lag og ser noget markant anderledes. De ser beviser på en pludselig, overvældende oversvømmelse af mudder, sand og sedimenter, som brutalt indkapslede byens oprindelige infrastruktur. Forestil dig, at du graver en dyb brønd i din egen have, og du pludselig finder ikke bare marksten og rødder, men toppen af en smukt udskåret dørkarm fra det 17. århundrede. Det er præcis den følelse og det mysterium, mange uafhængige arkitekturforskere står med, når de minutiøst studerer snittegninger af ældre københavnske gader og udbedrer skader på gamle ejendomme. Der er en vedvarende myte eller måske en bevidst fortrængt sandhed om et tabt kapitel i vores skandinaviske historie. En tid i 1700-tallet eller måske tidligt i 1800-tallet, hvor en katastrofe af ukendte proportioner og oprindelse fandt sted. Nogle hævder, at en begivenhed var så traumatisk og altødelæggende, at overleverne i generationerne umiddelbart efter valgte at normalisere den nye, ufremkommelige virkelighed i stedet for at dokumentere den. De havde ganske enkelt ikke maskinerne til at fjerne millioner af tons mudder, så de begyndte at kalde de tidligere stueetager for kældre. De begyndte at bygge stejle stentrapper op til vinduerne på første sal, som nu pludselig fungerede som bygningernes nye hoveddøre. Man kan kalde det for et massivt kollektivt hukommelsestab, eller man kan betragte det som en stiltiende, pragmatisk accept af en fuldstændig ændret verden. Lad os også betragte den logiske infrastruktur omkring disse mystiske, begravede etager. Hvis du som arkitekt i det gamle Danmark virkelig bygger en ægte kælder for at opbevare kul, vinterforråd eller vin, så bygger du tykke, solide vægge med meget små, højt placerede ventilationshuller for at beskytte det dyrebare indhold mod fugt, rotter og den bidende kulde. Du sætter absolut ikke store dekorative vinduer med sirlige smedejernsgitre ind i en kælder, der bevidst er dækket af jord, da det uundgåeligt vil føre til ekstreme fugtproblemer, råd i træværket og massive oversvømmelser ved det mindste danske regnskyl. Alligevel er det præcis dette irrationelle design, vi ser i hundredvis af prestigefyldte bygninger i hjertet af København og andre gamle danske byer. Nogle af disse såkaldte kældervinduer
har endda rester af gamle rustne hængsler på indersiden, der tydeligt indikerer, at de engang åbnede indad som almindelige stuevinduer. Længe før millioner af tons jord pludselig pressede sig mod den udefra. Og mysteriet stopper desværre ikke ved vinduerne. Der florerer utallige fascinerende beretninger fra håndværkere, murere og renoveringsfirmaer i de ældre københavnske kvarterer, som under rutinemæssigt restaureringsarbejde i dybe kældre pludselig bryder igennem det, de troede var bærende vægge, og finder skjulte skakter, lukkede trappeløb, der forsvinder endnu længere ned i mørket, og gamle døråbninger, der er solidt muret til. Hvor i alverden fører disse dybe trapper hen? Er det bare glemte brønde, eller eksisterer der i virkeligheden en endnu dybere stueetage? Et gigantisk underjordisk København, som vi i dag slet ikke kender til eller har adgang til. Kritikere og etablerede mainstream-historikere vil naturligvis forsvare den gængse lære og sige, at det alt sammen blot handler om naturlig byudvikling. De katastrofale københavnske bybrande, der jævnede gamle kvarterer med jorden, og den efterfølgende opfyldning og genopbygning direkte på murbrokkerne. Det er historisk dokumenteret, at man efter Københavns store brande i 1728 og 1795 brugte brokker til at hæve gadeniveauet visse steder. Men uafhængige ingeniører har stillet spørgsmålstegn ved, om murbrokker og aske fra bybrande virkelig kan forklare de 2-3 meter af solid, kompakt jord, sand og ler, der ser ud til at have skyllet jævnt ind over bygningernes oprindelige facader over hele byen. Mængden af fyld, der skulle til for at skabe de stigninger i terrænet, overstiger i mange tilfælde fuldstændig den volumen af affald, en træ- og teglstensbrand overhovedet ville efterlade. Nogle mener, det ser mere ud som om, at disse bygninger har overlevet noget, der kom massivt udefra. En geologisk eller atmosfærisk anomali, snarere end at gaderne bevidst blev hævet. Hvad med de gamle tegninger og kobberstik af København fra 1500- og 1600-tallet? Når man forstørrer disse historiske dokumenter, ser man ofte gader, der ligger markant lavere, og mennesker, der står ved siden af velkendte bygninger, som synes at strække sig meget længere ned mod fundamentet, end de gør i dag. Teoretikerne bag denne alternative historieskrivning foreslår, at der over hele kloden, fra paladserne i Sankt Petersborg til de gamle byer i Nordamerika og helt ind i de historiske gader i København, findes de samme uforklarlige fysiske spor af en global, altødelæggende hændelse af flydende jord. En begivenhed, som magthaverne måske har valgt at slette fra de officielle bøger. Når man først har åbnet øjnene for disse begravede etager, ændres alt. Næste gang du sidder på en café i en hyggelig Københavns kælder, så læg hånden på muren og spørg dig selv: er du overhovedet under jorden, eller sidder du i virkeligheden på stueetagen af en forsvundet verden, der venter på at blive genopdaget? Hvad nu hvis selve den virkelighed, vi bevæger os i hver eneste dag, blot er et tyndt lag maling over en glemt tidsalder? Lad os for et øjeblik forlade de dybe kældre og se på det store billede, for mysteriet om det begravede København og mudderflodsteorien fører os uundgåeligt frem til et af de mest skræmmende og fascinerende spørgsmål af dem alle. Hvorfor? Hvis en sådan altødelæggende katastrofe virkelig fandt sted for blot få 100 år siden, hvorfor står der så ikke et eneste ord om den i vores officielle historiebøger? Svaret, ifølge de uafhængige forskere, der graver i disse arkitektoniske anomalier, er lige så kynisk, som det er logisk, og det handler udelukkende om magt og kontrol over den menneskelige bevidsthed. Nogle teoretikere antyder, at historien ikke er en jævn, opadgående kurve af fremskridt, som vi har lært i skolen, men derimod en række af pludselige resets eller nulstillinger af civilisationen. Forestil dig et scenarie, hvor en global hændelse, hvad enten det var en kosmisk anomali, et uforklarligt geologisk fænomen, eller noget endnu mere ukendt, oversvømmede byer over hele kloden med ufattelige mængder af mudder og sedimenter og decimerede befolkningerne.
De, der overlevede, eller måske en helt ny gruppe af eliter, der overtog magten i det efterfølgende kaos, arvede reelt set en verden af storslåede, halvt begravede byer, som de umuligt selv kunne have bygget med den teknologi, de officielt havde til rådighed på det tidspunkt. For at etablere absolut kontrol over en traumatiseret og decimeret befolkning, var det nødvendigt at skabe en ny fortælling. Man kunne simpelthen ikke indrømme, at man var magtesløs over for naturens eller kosmosets kræfter, og man ønskede at tage æren for den storslåede arkitektur, der allerede stod der. Så man ændrede tidslinjen. Man opfandt historier om bybrande for at forklare massive genopbygninger og terrænændringer. Man dikterede, at de underste, begravede etager altid havde været kældre, designet af praktiske årsager, selvom det stred mod al arkitektonisk fornuft og sund fornuft at bygge smukke stuevinduer direkte ud i jorden. Den sande historie blev simpelthen begravet sammen med bygningernes fundamenter. Når vi i dag kigger på storslåede bygninger som Børsen, Rundetårn eller de gamle palæer i Frederiksstaden, blev vi bedt om at tro på, at de blev opført i en tid med hestevogne, håndkraft og primitive kraner, på trods af deres utrolige skala og perfektion. Men den alternative historie opfordrer os til at se på disse bygningsværker med nye, kritiske øjne. Er det muligt, at vores forfædre i 1600- og 1700-tallet slet ikke byggede disse mesterværker fra bunden, men derimod blot reparerede, omdøbte og genbesatte resterne af en langt mere avanceret global civilisation, der var blevet udslettet kort forinden? Af de utallige stjernekasteller, de underjordiske tunneler og de gigantiske vinduer på gadeniveau, alle sammen væskende beviser på en tabt global kultur, der besad viden og teknologi, som langt overgik vores egen forståelse af fortiden. Dette forklarer også den mærkelige universelle arkitektur, vi ser overalt på jorden i de ældre bydele, uanset om det er i København, Paris, Buenos Aires eller Melbourne. En overvældende ensartethed i de massive stenbygninger, der synes at være skudt op på nøjagtigt samme tidspunkt, med samme teknologi, før den industrielle revolution overhovedet burde have gjort det muligt. Det skjulte København er altså ikke bare et lokalt mysterium om lidt for høje fortorve eller oversvømmede kældre. Det er en lille afgørende brik i et gigantisk verdensomspændende puslespil. Det er en invitation til at stille spørgsmålstegn ved alt det, vi tager for givet. Historien skrives af sejrherrerne, eller i dette tilfælde af dem, der overtog de halvt begravede byer. Næste gang regnen falder tungt over København, og du skynder dig forbi de mørke kældervinduer i Indre By, så sænk farten et øjeblik. Kig ind i mørket bag glasset. Læg mærke til de store, smukke stenbuer, der forsvinder ned under asfalten. Prøv at forestille dig byen, som den virkelig så ud, før jorden rejste sig og opslugte dens fundamenter. Du går måske ikke bare på en moderne gade, men bogstaveligt talt på taget af en glemt tidsalder. Sandheden er derude, og meget af den er skjult lige under vores gummisko. Vi lever i en fascinerende, magisk og til tider skræmmende verden, hvor fortiden måske er det største mysterium af dem alle. Jeg vil meget gerne høre din mening om dette. Har du selv lagt mærke til underlige bygninger her i Danmark, hvor vinduer og døre synes at være halvt begravet i jorden? Tror du på den officielle forklaring om bybrande og hævede gader? Eller tror du, at der ligger en mørkere, ufortalt sandhed gemt i historien? Skriv dine tanker og observationer nede i kommentarfeltet. Lad os få en ordentlig debat i gang. Hvis du fandt denne rejse ind i det skjulte København interessant, så husk at abonnere på kanalen og giv videoen et like, så du ikke går glip af næste episode, hvor vi dykker endnu dybere ned i de mysterier, der omgiver os. Tak fordi du så med, pas på dig selv, og husk altid at holde øjnene åbne.